så sandt som jeg hedder Kate. Jeg hørte hende skrige. Hvad skal jeg bruge det til? Hey, hvad hedder sådan noget? Jeg så sgu da noget. Hvad har du set? Så står. Jo, sådan her, det er sgu, jeg tror ikke det er så lang tid siden, men jeg så sgu da, hvad hedder ham der? Hades han stjal sgu da der. Han fik hjælp fra Zeus, så sandt som mit navn, det er Helios, og jeg kan styre solen. Damn you, Zeus! Hej, søde lille. Jeg hedder Theo. Ikke som en deodorant, men som en Gud. Mit liv, det har været lort. Må kraften med dig. Mange tak. Ved du hvad, min søde pige? Du skulle måske ikke lige have et barn, som jeg kunne få. Nej, men jeg kan snakke med min mor. Ja, det synes jeg, du skulle gøre. Hej mor. Må denne gamle dame gerne passe dit barn? Ja, hun er så pæn. Selvfølgelig må hun det. Værsgo. Og jeg vil ikke finde over i det. Jeg prøvede så hårdt. Men I vil ikke hjælpe mig. I vil ikke give mig muligheden for det. I har bare taget min datter. Jeg vil have et rumskib, og det skal være lige nu. Og jeg vil også have min datter igen. Ellers så kan I kysse jeres korn. Farvel. Fordi det vil ikke vokse. Basta! Så var det sgu alligevel noget pis det der med Demeter, fordi at det der korn, det skal sgu da vokse. Jeg tror sgu da heller lige, vi må finde en løsning, der er fordelagtig for alle parter. Hvad angår der er der ikke. Jeg tænker, der er der. Hades, a.k.a. den her forvalg, a.k.a. løbben. Det fungerer sgu ikke. Vi kan spore tilbage. Nej, det er det, der er ikke tosset. Jeg har lyttet. Må tage med nu. Trods du mit ord, Hades. Ja. Du dør nu. Jeg kan ikke tosset nu, det kan jeg godt fortælle dig. Nej, du må ikke få det. Du må ikke. Hvad vil du gøre? Giv den så pastillen, Hades. Hvilken pastil? Du ved godt, hvilken pastil jeg snakker om. Pastil! Men jeg vil have en meter over. Giv den pastillen, og du får en tredjedel over. Og det er ny. Nej. Vær hilset, Demeter. Se, hvem jeg har bragt dig tilbage. Bliv ikke for glad for hurtigt. Hun kan kun være heroppe 2/3 af året. Altid til tjeneste, ingen problem.